不可能。Vi siger tak til jer. Tre rytter. Vi skal have tre rytter ud og en rytter ind. Så der er en af de der bad boys der, der har et varmt hjerte til hende, der gerne vil have hende. Så jeg tror, han vil gøre lidt kur til hende nu. Vi mangler noget musik, ja. Det er heller ikke den, der ridder en tung hest som Arlo.